Men det er simpelthen så dejligt, skat. Jeg får lige at se den. Så er der eddermame en ballade. Nej, lige hvad jeg synes, du skal blande dig udenom, ikke også? Filmer du? Ja. Nå. Det mener, I skal arbejde sammen om det der, ikke også? Kom her med den. Lotus. Nej, ikke? Så bliver det Lotus. Ej, nej, ned. Åh ja, hvad var også med?